Velkommen til de danske oprør. Nu kommer vores talsmand. Hvad så Danmark? Et eller andet sted, min grej med det her, det er bare at måske få den danske regering til at indse, at kampen om hampen er en uendelig kamp, men de aldrig nogensinde kommer til at kunne få os ned med nakken. Hvorfor blive ved med at kæmpe mod borgerne, i stedet for bare at gøre dem glade? Danmark, prøv at høre, rejse jer op sammen med mig, kæmp sammen med mig. Fordi hvis vi står sammen, kan vi måske være heldige, at regeringen ser, at de har tabt den her kamp på lang sigt. Vi lever ligesom i det gamle Rom, hvor lige så snart præsterne, overhovederne sagde, der stod et eller andet, så troede alle på det, fordi dengang kunne de ikke læse. Den dag i dag er det bare med internettet i stedet for. Lige så snart man læser noget fra nettet, tror man det er sandt. Men min teori er, at de firmaer, der render rundt og skriver alle de skide facts og alt muligt andet lort om cannabis, bliver betalt for at finde ud af det positive og det negative i det. Jeg tror ikke en skide på, at det vi læser er rigtigt. Hvorfor er det, der bliver ved med at være så mange ting, som er dårlige? Hvorfor er der lige så mange ting, der er gode? Men hvordan kan det så være, at det ikke er lovligt? Hvordan kan det være, at det er muligt, at danskere og andre borgere rundt omkring i verden kan få udstillet morfin, som også gør, at du bliver monsterafhængig? Piller, som gør, at du slet ikke kan hænge sammen til hverdag. Hvor at det direkte er bevist, at mod sklerose og andre sygdomme er det rent faktisk effektivt. I andre lande kan det sagtens fungere, at det er lovligt, at det bare rent faktisk kan lade sig gøre. Lige så snart du er over 18, kan du gå ind i en butik og købe cannabis. Jeg tror et eller andet sted, grund til, at den danske regering ikke vil lave den regel om, er fordi de er bange for at tage et ansigt. De vil ikke indrømme, at de har taget fejl så mange år et eller andet sted, men vi lever jo bare hippietiden om igen. Folk ryger, folk drikker, folk gør alle mulige andre syge ting. Folk tager stoffer, folk gør, hvad de vil. Men forskellen på den dag i dag og den gang er bare, den dag i dag bruger vi meget mere vold, krig og skrig. Hvorfor er det bare ikke, at vi kan vælge at gå den politiske vej? Jeg er fucking ligeglad med alle folk, der render rundt og siger A-cap og alt muligt andet. Det eneste jeg vil, det er bare at være mulighed for at sætte mig ned. Rent faktisk en fredag aften kunne ryge en fed, uden at skulle være bekymret for 3 uger efter at miste mit kørekort. Bare fordi det danske system mener, det er så skadeligt. De ved jo knap nok, hvad det er, de rent faktisk er ulovligt. Fordi jeg vil skyde på, at de fleste ikke engang har prøvet det. Hvorfor er det, at vi alle sammen skal blive ved med at rette rundt i en frygt og være bange for, at panserne kommer og tager vores stof? Hvorfor er det, at vi ikke bare kan lære at indgå nogle samarbejdsaftaler og lave noget seriøst samarbejde med den danske regering, i stedet for at de bare skal fuck os op gang på gang? De er jo slet ikke villige til at tale om det her emne, fordi de ved et eller andet sted godt, at de har tabt den her sag. Hvorfor er det bare, at alle folk skal være så fucking negative? Hvorfor er det, at de sociale medier skal styre så meget? Lige så snart der man læser noget på nettet, tror alle bare på det. Jeg tvivler på, at den verden, vi lever i dag, rent faktisk er den bedste. Hvis alle folk bare kunne finde ud af at bruge nettet til det, de skulle bruges til, i stedet for at sidde og svine alle mulige andre til. Hvis folk bare kunne finde ud af rent faktisk at passe deres skole og lave deres ting, selvom de ryger hash. Jeg synes ikke, at det skulle være rigtigt, at små 12-årige knægte sidder og ryger skunk hjemme i deres forældres stue, i stedet for at være i skole. Men et eller andet sted synes jeg også bare, at det burde være rigtigt for os, som danske borgere, rent faktisk kan finde ud af at passe tingene, passe vores arbejde, alt muligt andet. Rent faktisk kunne få lov til at ryge en fed. Jeg blev smidt ud af skolen, bare fordi, at mit opholdssted synes, at jeg skulle afsted på ferie, på afrusningstur, 14 dage, jeg fik for meget fravær, jeg blev smidt ud. Jeg har spildt et år af mit liv på fucking ingenting, bare fordi jeg røg lidt hash. Prøv at høre, Danmark, jeg håber, I vil tage det her seriøst, fordi jeg gider ikke noget pis. Fra de danske oprør. Og vi er de danske oprør.